Jamen, vi fra Inuit Ataqatigiit har kommet ud med og sagt, at det her opløsning forud til afstemningen, den har været faktisk meget mangelfuld. Der har været ikke direkte økonomiske konsekvensberegninger, der beviser, at de faktisk bliver bedre med at splitte kommunen. Så det, vi har den der skeptiske holdning, det har også BDO bekræftet. Så vi er godt nok fortsat skeptiske over, at det bliver ikke bedre. Det er i sidste ende et spørgsmål om styring. Så det du siger, det er, at økonomien den er blevet bedre, men det der er gået galt, det er, at kommunalbestyrelsen har været for dårlige til at få inddraget folk rundt omkring i kommunen. Hvorfor skal I så dele den op? Hvorfor skal I ikke få styr på nærdemokratiet i stedet? Jamen, vi har også prøvet at indstemme i kommunalbestyrelsen for prøvet at forklare, at det ikke bliver bedre med splittelse. Men når 81% siger, at det vil gerne splittes, hvad kan man gøre mere? Og vi har prøvet, og så må vi jo prøve at se, hvordan vi bedst kan løse det her fremadrettet løsning, og prøve at inddrage borgerne bedre, og styre kommunen bedre med politisk nærmere i det her yderdistrikter, som har råbt højest, så som Qana og Qaqortoq, som kun har en lokal politiker, og der er faktisk nogen, der ikke har stemt på vedkommende, så det vil jeg heller ikke snakke med vedkommende valgte politikere. Der er der også et problem, som vi skal prøve at løse.